Ved AUET har vi udviklet en række aftaler, som er lette og enkle at indgå. Vi kalder dem fast track-aftaler. Det er hensigten, at aftalerne skal bruges af jer, forskerne. De kan nemlig udfyldes og underskrives af universitetsinstitutter og centre uden foregående medvirken fra EUET. Det er meningen, at fast track-aftalerne på den måde skal gøre kontraktindgåelse enklere og hurtigere i en række situationer. Det kan fx være en fortrolighedsaftale mellem AU og en ekstern part, der alene skal indeholde standardvilkår med godkendelse og underskrift fra institutlederen, kan I hurtigt selv udfærdige sådan en fortrolighedsaftale, så I inden for kort tid kan komme i gang med at udveksle information med den eksterne part. Det kan også være en samarbejdsaftale med en virksomhed uden medfinansiering fra f.eks. Innovationsfonden. I FastTrack-aftalerne er det alene muligt at redigere i få felter, og når en aftale er underskrevet, skal en kopi i alle tilfælde sendes til AUET, så aftalen kan findes igen. Ændringer i aftalernes standardtekster kræver godkendelse af en kontraktjurist. I så fald skal AUET bare kontaktes på helt sædvanlig vis. En mere udførlig vejledning i brugen af aftalerne kan findes på EU's hjemmeside. Er du i tvivl om, hvorvidt en fast track aftale kan anvendes i dit tilfælde, eller har du spørgsmål eller brug for vejledning, så tag endelig fat i mig eller en af de andre jurister ved EUET. Vi står altid klar til at hjælpe.